Ja, lad os sige, at vi vil prøve at plotte en funktion. For eksempel en lineær funktion 2x plus 1. For at gøre det, så prøver vi lige at kigge på, hvordan man normalt vil grafe en funktion, hvis man kun har papir. Der har man jo en x- og en y-akse, og et flot et-tal. Så vi har vores x- og y-akse. Og så vælger vi nogle punkter, som vi putter ind i funktionen og får de tilsvarende y-værdier. Så for eksempel, hvis vi tager 1, 2 og 3, så hvis vi sætter 1 ind i funktionen, så har vi 2 gange 1, det er 2 plus 1, det er 3. Så det ligger heroppe. Så når vi putter 2 ind, så får vi 2 gange 2, det er 4, det er plus 1, det er 5. Og når vi putter 3 ind, så får vi 7. Med de her 3 punkter, så kan man jo tage og tegne en lige linje igennem, sådan nogenlunde. Og dermed får man så afbildet sin funktion. Vi kan også forestille os, at hvis vi tog en hel del mange punkter, i stedet for at tegne en linje, så vil de ligge rigtig tæt på hinanden, og så vil det ligesom danne en linje af sig selv. Så det vil vi prøve at gøre i R. Så først skal vi lige finde ud af, hvordan kan man overhovedet tegne noget i R. Jo, der er der en funktion, der hedder plot, som tager en x- og en y-værdi i vores tilfælde, og dermed gør det muligt at plotte et punkt. Vi kan simpelthen prøve at plotte punktet 1,3. Så klikker vi Ctrl-Enter for at udføre den linje, cursoren var på, og så kan vi se, så får vi punktet her 1,3. Men vi vil ikke kun have et punkt, vi vil have flere punkter. Så det vi gør, det er, at vi vælger at lave en liste af punkter. Vi kan sige vores x-værdier. Og for at lave en liste, så giver den et navn, og sætter den lig med til en funktion, output af en funktion c, hvor vi så putter ind alle de værdier, vi gerne vil have, der skal være i vores liste. Og i vores tilfælde er det jo 1, 2 og 3. Nu se, når vi kører den linje, så får vi heroppe i vores environment defineret et variabel, der hedder x-values, som så har værdierne 1, 2 og 3. Tilsvarende, så kan vi lave endnu en liste for alle vores y-værdier, og dem sætter vi så lige med til de y-værdier, vi har beregnet. Så det var 1, det var 3, 5 og 7. Og så her i vores plot-funktion, i stedet for at putte decideret et punkt ind, så kan vi sige, at den skal grafe alle vores x-punkter med alle de tilsvarende y-punkter i vores lister, x-values og y-values. Når vi så gør det, så kan vi se, så får vi et plot her, hvor vi har punktet 1, 3, 2, 5 og 3, 7. Hvis vi nu gerne vil tegne en linje gennem de her punkter, så vi gerne have plottet til at tegne linjer i stedet for punkter, så kan vi herinde som input for den her plot-funktion skrive et valgfrit argument, der hedder type, og sætte det lig mod til i citationstegn et L, som står for lines. Så kan vi se, så tegner vi nu en linje i stedet for punkter. Vi kan også bruge endnu et valgfrit argument, der hedder LWD for line width, og sætte det til 3, så får vi en lidt tykkere linje, så den er lidt tydeligere at se. Hvis der man har glemt, hvad alle de her hedder, så i R kan man altid skrive spørgsmålstegn, så noget her i konsollen skriver vi spørgsmålstegn plot, så får vi nemlig dokumentationen for den her plot-funktion. Så hvis vi vælger her generic xy plotting, så kan vi allerede her se under alle argumenterne, så altså alle input, du kan putte ind i funktionen, så er der noget, der hedder type, og hvor at når vi sætter det lige mod til L, så tegner den linjer, og P giver den også punkter. Vi kan også under her graphical parameters, der vil vi
når vi scroller lidt ned, kan vi så finde line width her, LWD. Ja, men det her var så kun decideret punkterne 1, 2 og 3, der blev tegnet, og så blev der bare lavet en linje imellem. Vi kunne ikke være sikre på, at vores funktion ikke opfører sig lidt mærkeligt inden for de her heltal interval. Så vi vil egentlig gerne have lidt mindre punkter med, så for eksempel 1, og så efter 1 går vi til 1,05, og efter 2 går vi til 2,05, og så videre og så videre. Så det er lidt mindre trinvis som hopper. I stedet for at skrive det manuelt, som vil tage en evighed, så kan vi bruge en funktion, der hedder seq for sequence, hvor at det første argument eller input, det er vores startværdi, så vil vi gerne gå fra 1, og så vil vi gerne gå hen til, lad os gå hele vejen hen til 10, og så kan vi se, når vi kører den linje, så her er vi jo environment, så får vi så en liste af tal, der går fra 1 til 10. Så det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 og hele vejen op til 10. Den her sequence-funktion tager også et valgfrit argument, der hedder length.out, som specificerer, ligesom, hvis jeg kan få noget at skrive, hvor mange hop der skal være mellem de her tal. Så vi kan se, at den er automatisk sat til 1, og det er jo derfor, igen, det er et valgfrit argument, for du behøver ikke selv at sætte den. Så vi går fra 1 til 2, plus 1 til 3, plus 1 igen til 4, og i alt er der 10 værdier. Vi kan også sige, at vi i stedet for bare vil have 100 tal, og så tager den så og hopper den tilstrækkelige mængde, så der i alt bliver 100 elementer i den liste. Så kan vi se, så går den for eksempel fra 1 til 1,09 til 1,18 og så videre helt op til, at der i alt er 100 tal, som går fra 1 til 10. Når vi tager graf af det, så får vi en fejl. Og det er fordi, at selvfølgelig når vi skal plotte punkter, så skal hver x-værdi jo have en y-værdi, ellers er det jo ikke et punkt. Og lige nu har vi jo 100 x-værdier, men kun 3 y-værdier. Og vi gider ikke at stå og regne dem ud manuelt. Det vil det også være forfærdeligt, når man skal tage alle de her små tal ind. Så der kan vi tage og skrive, at vi tager ganger 2, som er vores hældning, med vores x-værdier, og der kan vi bare sige hele listen, og så plusser vi selvfølgelig til sidst med skæringspunktet 1. Og det er så at gå ind og gøre, det er, så laver den så en liste, hvor hvert element fra vores x-værdier her, det bliver ganget med 2 og plusset med 1, og bliver så til det nye element i vores anden liste her, y-values. Og på den måde så har vi så en liste af x-værdier og de tilsvarende y-værdier. Og når vi grafer dem her med plot-funktionen, så får vi så alle de fine punkter. Igen, hvis vi tager, i stedet for at tegne linjer og vælger at tegne punkter i stedet for, så kan vi bedre se, at det ligesom er en masse små punkter, der bliver tegnet. Ja. Så kan det være, at vi skal lave nogle beregninger med den her funktion. Det kan være, at vi for eksempel skal finde funktionsværdien, når x er 10. Altså matematisk f er 10, ikke? Hvordan gør vi så det? Jamen, så kan vi jo tage forskriften heroppe, og så ændre x til 10, og så virker er lidt ligesom en lommeregner, så når vi lader kontrol enter på den her linje, så får vi så hernede i konsollen spyttet vores output ud, som er 21. Og vi kan se på vores graf, som vi tegner her, det svarer godt, fordi når vi aflæser her ved x lig 10, så får vi noget, der ligger her op omkring 21. Problemet er selvfølgelig, at hvis vi har en masse sådan nogle her udregninger, det gør, at vi skulle finde mere end bare x er lig med 10,
så ender vi op med at bruge forskriften en del gange, og det er jo fint nok, men problemet ligger jo så i, hvis vi pludselig skal have at gøre med en anden funktion, og vi skal gøre alt det samme, så gider vi ikke at skulle skrive det hele igen, eller skulle ændre forskriften flere steder. Der kan man i R definere en funktion, og vi har allerede brugt funktioner. Et eksempel på en funktion var jo det her som vores sequence-funktion, som har et navn, og så i parenteser skriver vi så alle vores input eller argumenter, hvor det første var, hvad vi startede, og så det næste var, hvor vi skulle hen, og så var der også de her valgfri argumenter, som lengthed out, der sagde, hvad små bidder det skulle deles op i. Så det kan vi på samme måde gøre her for vores funktionsforskrift. Så vi skal give den et navn. Vi kan så kalde den min funktion. Vi kan også bare kalde den f. Det er også helt fint. Og så skal vi bruge det her function keyword, så R ved, at vi er ved at definere en funktion. Så her i parenteserne, der definerer vi alle de input, vi har. For eksempel x, den er rimelig god at have, når det er en funktion, for vi putter jo x ind i funktionen, og så forventer vi, at y kommer ud. Og for at få noget ud af funktionen, for at den skal spytte output ud, så skriver vi bare det, den skal spytte ud på den sidste linje inden for de her krøllede parenteser. Og i vores tilfælde var det jo 2 gange x plus 1. Så når vi lige tager og kører det her, så det bliver defineret i vores environment, så kan vi se, at når vi bruger funktionen ved at skrive navnet og parenteser, og så skal vi så give en værdi til vores input, nemlig x, så kan vi se, at den så spytter svaret 21 ud, hvilket svarer til, hvad vi gjorde hernede. Man skal dog være opmærksom på det der med, at det er den sidste linje, der tæller. Så hvis vi en eller anden dum grund har kommet til at skrive et eller andet her, så vi skulle regne 7 gange 10 ud, og vi ender op med at skrive det her, og får ikke lige slettet det. Så når man definerer funktionen, så læg mærke til, at min funktion 10, som burde give 21, den nu giver bare 7 gange 10, altså 70. Så altid vær sikker på, at dit output altid er på den sidste linje i definitionen på din funktion. Nu når vi har defineret vores funktion, så kan vi jo ændre det her. Det har vi allerede gjort hernede. Og her, i stedet for at skrive forskriften igen, så kan vi jo bare bruge funktionen. Og som input giver vi hele listen af x-værdier til den. Og det kan I se, det giver det samme. Nu er forskellen jo bare, at vi kun ændrer forskriften et sted, og så alle andre steder, vi anvender den, sker ændringen automatisk. Det kan vi så nu bruge til at prøve at graf en anden funktion. Det gør vi lige i en ny fil. Og lad os sige, at vi gerne vil plotte en med lidt stejlere hældning, f.eks. 10x plus 1. Så ændrer vi jo bare i forskriften heroppe. Og så kan I se, så tegner den så den nye funktion her. Men noget man nok lige lægger mærke til, det er, at der var ikke vitterlig stor forskel på de to. Faktisk det eneste, der rigtig ændrede sig, det var ligesom intervallet på y-aksen her. Og det er fordi, at automatisk, den her plot-funktion, den tilpasser hele det her interval efter hele y-vinduet, efter din funktion. Og det gør så uheldigt, at funktionen sådan, tit bare altid de ligner hinanden. Så for at ændre det, så kan vi ligesom selv definere, hvad stort intervallet for det her vindue skal være fra grafvinduet. Og det gør vi inde i vores plotfunktion ved at specificere et valgfrit argument igen, som nu hedder whilelim for at begrænse y. Og det tager så en liste, så vi bruger c-funktionen til
og giver os en liste, og den skal gå fra, lad os sige, minus 5 til 100. Kan vi så se her, at nu går den fra minus 5 hernede og op til 100. Det samme kan vi gøre med x-aksen ved at begrænse den, og det gør vi med x-limit. X-lim hedder det. Og den, vi sætter den bare til det samme, tænker jeg lige forløbig, så fra minus 5 til 100. Og så kan vi se, at hvis vi lige kopierer den her nye variant af vores plot-funktion ind i den anden, så kan vi se, at den her 10 x plus 1, den er noget mere stejl end 2x plus 1, fordi selvfølgelig er hældningen meget højere. Lige nu er vores domæne dog defineret igen fra 1 til 10. Vi kan selvfølgelig også godt have negative tal. Lad os gå helt ned til minus 10 til 10. Så kan vi se, så går vi under 0,0. Det kan godt være lidt forvirrende, fordi vi skal huske på, at det her område her er 0,0, og ikke hernede, som vi ellers er vant til. Men for at gøre det mere tydeligt, så kan vi jo tegne vores x- og y-akser. Og det gør vi ved at bruge funktionen abline, som så tager et argument. Hvis vi gerne vil tegne første aksen, så vil vi jo gerne have en vandret linje, så vi siger h for horizontal, og den skal placeres ved 0, altså y er lige med 0. Så får vi vores x-akse. Vi gør det samme tilsvarende, men så siger vi v er lige med 0 for at tegne en lodret linje, en vertical line, og den ved x er lige med 0. Så nu kan vi tydeligt se, at det er hernede, at 0,0 ligger på vores graf, og det gør det jo tydeligt, at funktionen er negativ hernede. Det var ikke så tydeligt at se før. Det er også lige værd at pointere, at der når det er, at vi går hen på en specifik linje og kun kører den, så læg mærke til, at fordi at den her plotfunktion, den ligesom gentegner hele plottet, det vil sige, at vi så skal gå hen på de her akselinje og tegne dem igen, for at de bliver tegnet ovenpå. Det er derfor generelt, så er det en meget god idé bare at i hver fil bare måske kun at tegne én ting, og så bare highlight alt det, du skal køre, og så Ctrl-Enter. Så undgår du også, at du har ting i dit environment, som måske er forældet. Yes. Noget andet, der er vigtigt at pointere, når man bruger R, det er for eksempel, hvis vi prøver at plotte en eksponentiel funktion, for eksempel e opløftet i 2x, så kan vi lige se, hvad der sker. Yes, så siger den, e blev ikke fundet, og det er fordi, at variablet e er ikke noget, der er defineret i R. I stedet for, der bruger man en funktion, der hedder xp, hvor at så input er det, som e bliver løftet op i. Det vil jo så sige, at man egentlig bare kan definere e selv, hvis man har lyst. Lige her for eksempel, så e er lige med xp af 1. Altså e er lige med e opløftet 1. Og så kan vi så skrive det her. Men jeg vil bare bruge xp, hvis jeg var jer. Noget andet, det er, at når man bruger logaritmefunktioner, så funktionen her, log, det er faktisk den naturlige logaritme. Så det er ikke som vi kender fra lommeregneren, hvor at log betyder titalslogaritmen, og ln er den naturlige logaritme. Her i R, der er log nemlig den naturlige logaritme, hvor basen er e. Og hvis man vil bruge for eksempel titalslogaritmen, så kunne vi se, hvilket I så det lige før, men at der er et valgfrit argument
til den her log-funktion, der hedder base, hvor vi så selv kan specificere, hvad den skal være, for eksempel 10. I kan se, at grafen for den her funktion er ikke særlig velegnet til vores funktion. Altså er vinduet alt for stort. Vores y-værdi går ikke meget over y er lige med 10. Og selvfølgelig, fordi vi definerede domænet fra kun minus 10 til 10, så går x-værdien heller ikke længere end 10. Så hvis vi ændrer her ved x-lim og y-limit, så kan vi så ændre, som sagt, størrelse på det her grafvindue. Så for vores x-akse, så vil vi gerne gå fra minus 5 til bare så gange 10. Og i vores y-retning kan vi også gå fra minus 5 til 10. Det skulle også gerne være godt. Yes, og så får vi et noget finere billede af grafen.